Der er ikke sket så forfærdeligt meget nyt for os selv siden det sidste pressemøde. Man kan sige, at det var en kamp, som skulle overstås, så den blev overstået på en fornuftig måde. Nu går vi ind i turneringen for alvor. Skal i morgen møde et rumænsk hold, som I selv havde lejlighed til at stifte bekendtskab med i går. Skudstærke baks, en lille vakshurtig centerspiller, et par udmærkede fløje og i hvert fald i går en fantastisk målmand. Og det var, men også et hold, der er lidt tunge i det, kan man sige. Så det er jo et hold, hvor der skal tempo på, når vi spiller mod dem. Der er ingen som helst tvivl om. I vores gruppe kan man sige, at der var tæt på at ske nogle overraskelser, i hvert fald en i kampen mellem Serbien og Algeriet. Et algerisk hold, der er jo i hvert fald det, jeg har set i kampen indtil nu, noget bedre, end jeg lige havde forestillet mig. Men det gør jo kun gruppen mere åben, spændende og interessant. Som sagt, ellers har jeg ikke så voldsomt meget at sige i dag, andet end at jeg da godt vil sige, at det var en fantastisk kulisse for os alle sammen at være med i en kamp mod Australien. At der er så mange danskere og så god stemning, så kan det da kun blive helt fantastisk i de næste kampe. Og da vi ved, at der i hvert fald imod Rumænien og Serbien stadig er ledige i klasse, så vil jeg opfordre alle danskere til at komme til Malmø hjem. Tak.